Ikke mere skal den adelige forfinede næse forstyrres af byens stank. Ikke mere skal folket kvæles i dunsten af deres eget affald. Deres majestæt. Jeg, kong Christian den 7., erklærer hermed krig mod lort. Fra i aften og fremover, så skal der 3 gange så mange natmænd på gaderne. Og hvor havde de så tænkt, at pengene skulle komme fra? Ja, det vidste jeg så, at de ville spørge om. Bla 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 bla. Den opadgående sol. Som de Nordens lys i deres uendelige visdom har ført ud i livet. Voltaire. Nordens lys? Strunte, jeg er bange for, at historien er på min side. Christian, du har ikke besøgt dronningens sovekammer i over et år. Og det bliver tolket som om, at du forsømmer dine ægteskabelige forpligtelser. Nej. Nej, hun vil jo ikke. Slip ham. Slip ham med det samme, eller så får jeg jeres hoveder hugget af. Deres majestæt. Jeg er konge! Bernstorff. Du er fritaget fra din post. Og så erklærer jeg... Jeg erklærer hele konseillet for opløst. På min befaling så overgår styringen af alle landets affærer til et kabinet kun bestående af mig selv og Johann Friedrich Struensee. Farvel, pissemyre. Vi vil gerne vide, hvem der er den lille møgungens rigtige far. Den rigtige far er kongen af Preussen! Kongen af Preussen har bundet min mor! Deres majestæt, sæt den lille bøsse her slikker hans pik. Jeg er ikke nogen bøsse. Lad være med at kalde mig bøsse. Bøsse, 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 bøsse! Nej, nej, hold jer væk. Hvad foregår der? Rolig, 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 deres majestæt. Vi er kommet for at redde deres liv. Er det bundet på slottet? Det kan ikke være længe nu. Den eneste måde at stoppe det her på, er ved at give dem tyskerne. Det kan jeg ikke. Men det kan jeg ikke. Deres majestæt. Det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke. Deres majestæt. Ransom. Det er noget, jeg blev nødt til at fortælle dem, når der er plaget med længe. Struensee og Brandt og dronningen, de planlægger at slå dem ihjel. Jeg har selv hørt dem tale om det. Nej. Jeg har hørt dem planlægge det. Jeg er Struensees ven og fortrolig, og ingen grund til at løbe. Det var derfor, Brandt bed mig i fingeren.